Hej venner. En lille ting, I skal blive opmærksom på, når I behandler folk, det er, at din nålebehandling skal give så lidt som muligt bivirkninger. Og hvad betyder bivirkninger? Jamen, det er nogle gange de her trælse blåmærker, folk får efter man giver dem en behandling. Og det er bare sådan, at hvis man ikke bruger en bestemt dry needling nål, så kommer de her blåmærker mere ofte. Og når det sker, så er det lidt træls, fordi man kan faktisk ikke behandle folk, når de har den der hematom i de viv. Og det gælder selvfølgelig nålebehandling, men også til andre former for behandling, for eksempel massage og andre kompressionsbehandling. Så du ødelægger simpelthen det hele behandlingsforløb, fordi du har valgt at bruge en billig nål. Og det er en vigtig ting, at man overvejer det. Det er både til patientsikkerhed, men også til din egen hverdag, hvor du kan planlægge og holde fast på behandlingsforløb, fordi du har det rigtige udstyr.